Mr. Andrzej Lemanski. Og den første rytter vi på banen, Andrzej Lemanski, rider holsteneren Bischof. Det mener du kunne lige ud og lave en ja, og så have et galop. Ja, altså jeg valgte bare med. Men det er jo bare ikke før for hesten. Det er jo så ikke det eneste sted på banen, at man skal lave en smule vending. Det er også mange, der havde og der var 4, der blev visket, og 3, der var udgået i 80 cm. Altså, det var helt forskruet, altså. Så var jeg og hun var lige glad til sig, og der blev jo ikke glad for det, så man kommer sådan en del til det spring, der står efter, så man ikke skal bruge skråt, og sådan to der. Ja, du gør det bare, du gør det. Okay, lavede du så ikke det hele om? Det kan vi jo også finde på. De der tænder. Ja, lige nok. Alle folk skal altid gå. Ja, og den, når man så går med den, så savler den på en. Det gør den altså. And that was a clear round. Fantastic start here for Poland. Andrzej Lemanski, first rider for Poland. And in the arena now,